gentlemen, we have called you together to inform you that we are going to overthrow the United States government. You still think that jet fuel brought down the World Trade Center? Does anybody else see a problem here? If the government has nothing to hide, why are they so afraid to answer a few questions? This story does not add up. En måde at skabe det fjerde rige på. Nu siger du det fjerde rige. Nu bliver jeg nødt til at gå lidt tilbage i historien. I 1944 var det klart for tyskerne selv, at krigen var tabt. Og der skete så det, at en Dr. Scheidt fra SS, han var SS-officer, han indkaldte de store erhvervsledere fra Tyskland, Thyssen, Krupp og så videre, også Gestapo, som jo var umådeligt velhavende, fordi man havde stjålet en masse guld og penge rundt omkring og værdigenstande rundt omkring i Europa. Dr. Scheidt siger så, Tyskland har tabt krigen. Det drejer sig nu om at forberede det, der skal ske efter krigen. Derfor skal I nu overføre alle jeres værdier til jeres udenlandske forbindelser. Det skete så først og fremmest igennem den schweiziske bank dernede, og så BIS, den der centralbankernes centralbank nede i Basel. Og da så krigen var forbi, så kommer der altså nogle finansgenier, som også havde været nazister. Og det var altså Ludwig Erhard, og det var en mand, der hed Hermann Abs, som havde været chef for Deutsche Bank. Disse to, de skabte faktisk det tyske Wirtschaftswunder. Og for at kunne gøre det, så hentede de disse her penge hjem igen. Meningen var, og det var aftalen nede i Strasbourg, at det fjerde rige skulle grundes på disse her penge. Og det fjerde rige skulle være finansimperium. Det skulle ikke være noget militært. Og da man var klar over, at Tyskland var meget upopulær rundt omkring i Europa, så skulle det ske under en overnational paraply. Derfor var Tyskland meget effektiv og meget ivrig efter at få stiftet den europæiske kul- og stålunion, og sidenhen det, der blev til det europæiske fællesskab og EU. Og det er så inden for de rammer, at Tyskland har udviklet det, som nu grækerne, og det er ikke mere end et par dage siden, jeg så den betegnelse i en eller anden notabel avis. Grækerne siger nu simpelthen, at Tyskland er ude på at skabe det fjerde rige, og det har de ikke engang uret i. Det var faktisk meningen med det fra starten af. EU er bygget op på nazipenge. Simpelthen. Fra starten af. Og da så er efterhånden landene blevet mere rige, så kan de naturligvis selv bidrage til det. Men for øvrigt så er EU's grundlæggere, det er jo folk, det er Monet, Schumann osv. osv. Det er folk, der fra starten af bliver aflønnet af CIA, det amerikanske CIA, og før dem OSS, Donovan, Alan Dulles. Og så sent som i 1995, der sendte The American, det der hedder ACUE, en amerikansk organisation, som havde til formål at få skabt netop en forenet Europa. Der henvendte de sig til det europæiske fællesskabs vicepræsident, som hed Robert Marjorie, og sagde til ham, at nu skulle han begynde at forberede en fælles europæisk myndighed. Men han måtte ikke sige noget om det, før man var kommet så langt med det, at det ikke kunne afvendes mere. Man ville altså ikke have nogen offentlige diskussioner om det. Gentlemen, we have called you together to inform you that we are going to overthrow the United States government. You still think that jet fuel brought down the World Trade Center? Does anybody else see a problem here?
stemme ja til Europa betrædelse. Ja. Ja. Ja, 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 ja. Ja. Stem nu ja. Stem ja. Nu stemmer jeg. Ja. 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 Ja, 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 ja. Ja. Stem ja. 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 Ja, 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 ja. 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 Ja, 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 ja. Gentlemen, we have called you together to inform you that we are going to overthrow the United States government. You still think that jet fuel brought down the World Trade Center? Does anybody else see a problem here? If the government has nothing to hide, why are they so afraid to answer a few questions? This story does not add up.